Det er nu en uge siden, at Netværk for Adoption og Børnehjælp udsendte et nødråb på vegne af børn hos Barre Foundation i Pattaya. På den uge, der er gået, der har vi været i stand til at indsamle 11.000 danske kroner. Eller omregnet til ris, så svarer det til, at vi nu kan købe 30 sække af 49 kg ris til børnene hos Barre Foundation. Det er 1,5 ton ris, som børnene ikke havde, før I, kære danske bidragydere, udviste storsind og overskud, selv i coronatid, til at hjælpe børn, der er udsatte og fattige i Pattaya. På vegne af Netværk for Adoption og Børnehjælp vil jeg sige tusind tak for den velvilje og støtte, I har vist os. Og vi vil sørge for sammen, at børnene hos Barre Foundation kan holde den værste sult for døren i en rumtid nu. Det er jeg rigtig glad for, at I har været med til at hjælpe os med, og jeg vil bare sige tusind tak for støtten. Og rigtig, rigtig god weekend.